Hvad så alle sammen? Velkommen til den her vlog. I dag skal jeg lave noget Halloween med Jaber. Status er, at der er ikke, de er ret bange, sådan mange af dem. Altså, det har ikke været så sjovt at gå rundt. Men altså, vi har lige været nede ved en sø, der var ret mørkt, så det er ikke så meget værd at filme. Jeg håber, I godt gider at se det, men der er ikke så meget, der er værd at filme. Egentlig. Nej, ikke lige nu. Men vi har bare også været nede ved det kirkegård og prøvet at finde nogle killer clowns. Men vi er i Lille Hammel. Der er ikke særlig meget at finde. Og det er ved at blive... Halloween er allerede slut. Vi har helt seriøst ikke rigtig lavet så meget. Og vi har optaget en hel masse, og så har vi simpelthen lige vi kunne lave noget waterflip. Det er jo fedt. Nu får I lige et waterflip af No. Han er vild. Han er owner. Han lige synes, det er owner. Nej, okay, men det er bare det her kul. Det er ikke flat. Fise. Prøv lige at gøre det med min. Prøv at se, den er vildere. Den er vildere endnu. Meget vildere. Meget vild. Det var simpelthen den video. Jeg ved godt, den var lige kort nok, men jeg fik simpelthen ikke optaget særlig meget. Så var der også nogle klip, der var virkelig blevet dårlige. I skal virkelig undskylde, men jeg håber alligevel, at I nød videoen. Og god Halloween, god fredag, som det nok er, når den kommer op, ikke? Og så ses vi bare en gang. Hej.